Hjælp, Jonas. Jeg skal bare ryge hjem. Ja. Kan ikke få hunden over det? Jeg tager hunden, der er lidt. Nap ham i måsen. Ja. Eller bare tage bolden og løbe ind i mål. Ja. Vi har en fodboldspiller. Ja. Bare give fodboldtøj, så er det. Det er jo det. Ja, det går godt arbejde. Hjælp ham. Kom så, Jonas. Tro på den. Sådan, bliv ved. Sige hej til dommeren. Skal vi ikke sige noget til dommeren? Under på iskoldt vand. Vi prøvede her i halvlejen. Vi giver protest mod Nej, det er ikke den. Vi skal bare sætte op for, at han er under Vi tager bare propperne og dunkerne ud og hælder vand på. Ja. Kom med færdigt. Ej, jeg går. Jeg må kun gå. Kom så, kom så. Kom og pres ind, mand! Kom nu! Nu en af jer. Pres, Jonas! Pres ham! Gå nu op til målmanden. Kom nu, mand! Pres ham!